Sten, vi sidder heroppe i dit lille hyggelige sommerhus heroppe i Hornbæk. Ja. Og jeg har også fået sat dig lidt stævne. Jeg har været lidt af en jagt jo, men... Jeg ved godt, det har ikke været nemt at hive fat i mig. Nej, det er jo det. Men det er jo fordi, at du har jo en speciel hobby, som jo jeg i hvert fald også, og garanteret en masse andre også synes faktisk er ret spændende. Du er, ja, det hedder vel detektor... Detektorfører, amatørarkæologi, det har mange navne, men ja, detektorfører tror jeg, de fleste bruger. Ja. Det er jo gerne, når man kommer og kører et eller andet sted, så ude på en eller anden mark, kan man sige sådan en håndfuld tosser, der render rundt med sådan en, som jeg vil sige minder sådan om en minesøger, men ja. Det er jo slet ikke det, I leder efter. Nej, gud. Altså, når man har sådan en søger der, ja. Hvad kigger man egentlig efter? Ja. Altså, typisk er vi jo... Folk, som har en interesse i historie eller altså amatørarkæologi på et eller andet niveau. Og i de senere år, der er de her detektorer blevet utrolig populære og ret nemme at få fat i. Og det vil sige, at folk nyder at gå rundt med dem i deres fritid. Vi synes, det er sjovt at rende rundt på markerne og finde masser af gamle ølkapsler og brækkede hestesko og sølvpapir i tonsvis. Men indimellem så finder vi jo så også de der små guldkorn, som man jo synes er spændende. Det er spænder jo, altså alle marker i Danmark, alle landområder i Danmark har jo stort set haft mennesker gående på dem fra før vikingetiden. Danmark er ikke så stort, så alle steder, hvor man har kunne færdes, er der folk, der har færdet sig. Og de taber ting. Det gør vi jo alle sammen. Det sker jo også for os i dag, at man mister ting ud af lommen, eller noget knap falder af bukserne, eller skjorten osv. Og det er sådan lidt de ting, vi render rundt og finder. Og de ligger jo typisk i de øverste 20-30 cm af jordlaget, og det vil sige på marker i det, der hedder pløjelaget. Og det er det, vi må grave i som amatørarkæologer. Det vil sige, at vi graver i jord, der allerede er forstyrret, hvor bunden har pløjet marken op osv. og vendt jorden. Og det er jo så der, vi finder de der knapper og mønter og ja, alt, hvad man overhovedet kan forestille sig, menneskeheden har måttet tabe med metal igennem tider. Det finder man der rundt omkring på markerne. Men nu, altså den her hobby, man hører jo faktisk sjældent om den sådan specielt. Ja. Men det er jo nogle gange, så er det jo det, at man har en detektorfører, eller der er en amatørarkæolog, som har fundet en eller anden stor skat et eller andet sted. Der var noget, jeg mener, det var oppe ved Udsholt, en stor vrøvl. Det hedder Holløse der. Der var der en, der fandt en hel del her for nylig. Ja. Har du selv prøvet det? Jeg har ikke selv fundet noget af nævnværdig værdi eller som sådan. Jeg har fundet nogle ting, der er danefæg. Alt, hvad der er fra før reformationen, er faktisk danefæg, indtil det modsatte er bevist. Det vil sige, at man skal indlevere ting til museet, så kigger museet på det og vurderer, om det er noget, der har historisk værdi eller ej. Og så bliver man så kompenseret for det økonomisk på en eller anden måde, hvis de beholder det. Men 9 ud af 10 gange får vi jo tingene igen. Det er bronzefibler fra vikingetiden, middelalderen og tidlige mønter osv. osv. Efter reformationen, der gælder det for ædelmetaller og det, vi kalder større sølvmønter, det vil sige mønter, som er defineret som større sølvmønter, men det er jo svært. Hvad er en større sølvmønt? Det er jo en femmer eller sådan noget op efter. Ja, hvis den er lavet sølv, så er det vel en større mønt, men større end hvad, og mindre end noget andet. Den der definition er meget svingende, men som tommelfingerregel, så vil man sige, en mønt, på, som du selv siger, på størrelse med en femmer eller en 2 kroner i massiv sølv eller et eller andet, den er måske interessant. Men den er jo kun interessant i det sammenhæng med, hvor den er fundet. Og er der fundet andre ting fra samme tidsalder eller i lige præcis det område? Hvis ikke, så er det bare en mønt, og så får man den igen. De koster jo heller ikke mere end 200-300 kroner hos mønthandleren, mange af dem, så det er jo ikke fordi, det har nogen høj værdi. Men historisk kan det godt have en betydning for, hvorfor har man tabt, for eksempel, jeg har fundet det, der hedder en rigsbankdaler, eller rigsdaler, fra 1856, tror jeg det var. Og det er jo ikke specielt gammelt eller noget, men det er en større sølvmønt. Og den fandt jeg på en mark heroppe i Nordsjælland. Og det er egentlig officielt danefæ, men den har ingen anden værdi, for den er fundet fuldstændig alene. Der er ikke fundet andet i nærheden af den osv., så den har jeg faktisk givet til manden, der havde losset, der hvor jeg fik lov at gå. Så hans familie, det var en generations familiegård, der har været i vejet i 4 generationer, så den har måske tilhørt hans
farfars farfar, et eller andet. Ja. Men en rigsbankdaler fra det på det tidspunkt havde en købeværdi selvsvarende mellem 10 og 14.000 kroner i dag. Så det har gjort ondt at tabe sådan en. For en landmand, der har været det ved jeg, på vej til markedet eller kirke, eller hvor fanden har været på vej hen, undskyld. Ja. Og det, så det har gjort ondt. Det er mange penge, man har smidt på den marke. Ja. Ja, hvordan egentlig, nu nævnte du selv lige før her, når man har fået lov til at gå der. Ja. Fordi at, altså når man har købt sådan en... en detektor der, jamen er det så ikke bare at give den gas? Jeg mener, der er selvfølgelig en privat ejendom, hvor der er hegn og sådan noget, det er klart, der skal man jo ikke rende ind. Men kan man ikke rende rundt i vejrabatter og skove og ud på marker og sådan noget ting? Altså, hvis det er offentligt tilgængeligt, hvad med stranden for eksempel? Ja, det kunne man godt. Da jeg fik min første detektor i, jeg skulle ikke, hvad det er, begyndelsen af 80'erne eller sådan noget lignende, importeret fra England, den kunne ikke andet end bare sige bip, hvis den ramte noget metal, og så lod den være, hvis ikke der var noget metal. Der var ikke nogen, der havde hørt om det i Danmark overhovedet. Det var vitterligt så nyt, så det har ikke været mere end en håndfuld mennesker måske i hele Danmark, der gik med detektorer. Der kunne du gå alle steder. Jeg har personligt rendt rundt i Dyrehaven, og blev, du ved, tit mødt skovløberen derude, som sådan kom hen og sagde, nå, har du fundet noget? Nej, hvor spændende. Og så videre, på strandene nede ved Bellevue og så videre, ikke? Om sommeren fandt jo som knægt, bruge nogle timer dernede og fylde lommeren med femmer og en kroner og hvad der ellers har været. Der var til slik til en måned ad gangen. Ja. Det må man ikke længere. Og der, du bliver jo nærmest lynchet, og folk generelt i Danmark har jo meget, meget travlt med, hvad hinanden må og hvad de ikke må. Så at gå på offentlige steder uden tilladelse fra den kommune, der er stedet, det må man ikke. Du må ikke gå på stranden heller. På trods af, at alle må gå ned på stranden og grave sandslottet osv., men du må ikke gå med din metaldetektor på stranden, medmindre det er en privat strand, hvor du har fået tilladelse, eller du har været op på kommunekontoret og fået tilladelse til at gå dernede med din metaldetektor. Det vil så sige, at i dag går vi kun på privat grund og kun på grunden, hvor vi har fået tilladelse til at gå. Men betyder det også, at man eksempelvis, man må heller ikke begive sig ud i skoven? Nej, det er jo offentlig skov, det må du heller ikke, medmindre det er en privat jagt eller en privat skov. At gå i Dyrehaven, du bliver sandsynligvis hængt et eller andet sted. den går ikke længere. Ja. Men hvordan, fordi jeg tænker på, at netop i skovene, tænker på, fordi de træerne, der står derude, de er jo mange hundrede år gamle, mange af dem. Ja. Så der tænker jeg også bare, at altså, uden skov, der må der også ligge vanvittigt mange spændende ting derude. Det gør der også. Men dem kommer man bare ikke i nærheden. Det er det samme. Og masser af det, vi kalder skov, har jo heller ikke altid været skov. Som du selv siger, det er et par hundrede år gammel, men der er jo ikke nogen, der siger, at der ikke lå en landsby og flere marker på det område for 500 år siden. Som så er blevet forladt og nu vokset til. Ikke? Der er stort set, som jeg siger, ikke noget sted i Danmark, hvor du kan sætte dine fødder, hvor der ikke har gået folk før dig i hundredvis af år. Det og det gør det utroligt spændende. På gang. Jamen, jeg går på en mark heroppe i Nordsjælland, som tilhører en kollega, den lille slægtsgård, jeg nævnte, ikke? Og det er ikke en særlig stor mark. Der er, jeg ved ikke, hvor meget det er, men i alt er der måske 10.000 kvadratmeter eller sådan noget. Ikke? Og jeg har gået på den næsten ugenligt i et års tid efterhånden, og nogle gange flere gange om ugen. Det vil sige, at jeg dækker det samme område igen og igen og igen, og jeg finder stadigvæk ting igen og igen og igen samme steder, hvor jeg ved, jeg har gået før. Og det er jo simpelthen, fordi jorden arbejder. Ting, som har ligget lige uden for rækkevidde af den her metalsøger, har arbejdet sig op i jorden og kan så blive fundet nu. Ikke? Og når det bliver pløjet, så bliver det hele vendt en gang til, og der kommer flere ting op, så man kan blive ved. Og altid. Altså, det er næsten umuligt at sige, at et område er 100% afsøgt, fordi det er næsten en umulighed. Men når man nu går med sådan en detektor der, jeg tænker på, at der må også være en grænse. Hvis man går ned i, ja, jeg ved ikke om de har, men hvis man går ned og køber sådan en billig model nede i Harald Nyborg, og så finder man en model til 15-20.000 kroner på nettet, der er også forskel i, hvad de kan og hvor gode de er. Men hvor langt, altså, hvor langt går en detektor i det hele taget ned i jorden? Det kommer meget an på, hvad type man har. Jeg vil så sige, dem vi køber i stort set i Europa som tommelfingerregel, de er sjældent effektive til meget mere end 30-40 cm.
Og det er der en god grund til. Det hedder netop pløjelaget, som er cirka mellem 30-35 cm nede. Det er forstyrret jord, og det er det, vi gerne må grave i. Hvis vi graver dybere end det, så kommer vi ned i et uforstyrret jordlag. Og det har potentiel værdi for arkeologerne. Og det vil sige, at det må vi slet ikke grave i. Hvis vi finder et signal, som ligger under det her, og man, du ved, kan se spidsen af Kaptajn Klos guldkiste eller sådan noget, lige 30 cm nede, man kan se, at det ligger dybere, så skal man dække det til igen, rapportere det til museet, og så skal de komme og finde ud af det. Og det er jo netop fordi, at så skal der foretages en professionel udgravning. Ja. Det, man kan sige, at vi gør, det er jo faktisk at redde ting, som måske var gået tabt, fordi de er kommet op med pløjen, med ploven, når bunden har været ude og pløje marken. Og sådan en fin lille bronzefibel, som for eksempel fra sen vikingtid eller et eller andet, i tynd kobber, eller tynd bronze. Den kan vi redde og finde intakt. Men hvis den får lov at ligge et par sæsoner mere på marken, så bliver den ramt af plovskær og alt muligt andet, og bliver slået til fuldstændig smadret. Og sådan går det tabt for altid. Arkeologerne ville aldrig have fundet den, fordi der er jo ikke nogen arkeologer, der kommer og foretager en udgravning på en eller anden fuldstændig tilfældig mark, fordi man siger, når smider vi en mønt i vejret, så graver vi derovre. De graver jo steder, hvor de ved, at der har været noget, og derfor er grund til at grave. Og det vil jeg også igen sige, at vi som amatørarkæologer eller detektorfører finder utrolig mange steder i Danmark, om ikke ugenligt, så i hvert fald månedligt, hvor der har været vikingboliger, eller bopladser, eller markeder osv., som arkeologerne ikke har anet eksisterer. Wow. Og det gør de så på grund af os, fordi vi rapporterer det. Vi har noget, der hedder DIME, D-I-M-E, som er et sådan GPS positioning system for Danmark, for amatørarkeologer, hvor hvis vi finder, jeg går rundt ude på en eller anden mark, og jeg finder noget, som potentielt er danefæ, så mærker jeg det lige ind på den der DIME-app, som den ligger på telefonen, og så bliver det om et billede og en beskrivelse, og den viser så lige præcis, det her den er fundet. Så kan jeg jo arkeologerne sidde og undersøge DIME, og lige pludselig så finder de en hel masse røde prikker på en eller anden mark. Alt sammen med spændende ting inden for en eller anden specifik periode. Og så kan de finde på at sige, hovsa, det der, det må vi lige ud og kigge nærmere på. Og så kommer man ud og laver det som for eksempel en prøverende, eller hvad man nu vil kalde, hvor de ligesom graver en rende i jorden ned, halvanden meter ned, eller hvor meget det er, og kigger på jordlagene for at se, hvad er det, der har ligget her? Hvorfor finder de her fyre alle de her ting op i pløjelaget? Ja. Men en ting på, altså, som detektorfører, så er de der 30-40 cm ned, man må komme, ikke? Jo. Og arkeologen går en del længere ned, men jeg husker jo bare lige at have set sådan lidt dokumentarer omkring arkeologi og sådan nogle ting. De starter jo gerne med en gravmaskine. Ja. Det er jo der, hvor jeg bare tænker, jeg har altid troet, at arkeologer, de lå arbejdet og sådan startede ovenfra og så ned efter. Ja. Men jeg har jo set netop, altså, der kommer en gravmaskine, så høvler den jo lidt ordentligt lag af, og så begynder de altså pilotet rave dernede. Ja. Altså, der kan jo ligge spændende ting imellem jeres lag og så arkeologernes lag. Der er lige et imellem der, det bliver ikke. Lige præcis. Det sker jo desværre undersøgt. Også, kan man sige. Altså, det er jo, hvis vi tager et eksempel som Søborg Slotsruin, der har vi været op og hjælpe som amatører Nordsjællands Museum i en udgravning, de havde foretaget op for nylig. Og der er det jo netop, at de får lavet den rande der, som du snakker om. Al den jord, der bliver kastet op, den går vi jo så igennem, hjælper vi dem med at gå igennem med vores metaldetektor for at finde alt, hvad der er blevet gravet op. Det bliver så samlet sammen og lagt i nogle poser osv., og så bliver det så undersøgt senere. Al jorden bliver ovenikøbet kørt væk i de der kæmpe store sække, du har set på lastbilerne, ikke? Bliver kørt over til et sted, hvor det så bliver soldet, som det hedder. Og det, der har du sådan en stor container med vand i, og så nogle store metalreste, og så smider man simpelthen jorden op, og så spuler man af med en slange, og så sidder man med fingrene og finder bensplinter og stumper og glasperler og hvad der ellers har været, som har ligget i alt det jord. Så alt det, der bliver gravet væk med bulldozeren, det bliver undersøgt. Det bliver ikke bare smidt ud til siden, nej, så det er lige meget. Det bliver undersøgt, hvis for lige at se, hvad der er kommet op der. Ja. Men selvfølgelig kan du risikere at sige, at man som arkeolog måske ved, at jamen nu er, vi ved, at der er en stenalderplads her, som vi godt vil kigge på. Og så graver man den der rende, og bulldozeren den suser derudad, og så lige pludselig så
Hovsa, der lå sgu også lige en bronzealderby ovenover stenalderlaget, ikke? Ups. Jamen, det er jo, igen, der er jo ikke råd til at bruge så mange mandetimer på at sidde og grave med en ske fra, fra pløjemarken og 2,5 meter ned til det, man egentlig er interesseret i at kigge på. Men det er jo begrænset, hvad man beskadiger, fordi du graver netop den der smalle rande med en bulldozer, og selvfølgelig bliver der holdt øje, den får ikke bare at vide, at nu skal du grave 2,5 meter ned, så går den amok, men den tager jo nogle centimeter af gangen, og hvis der står arkeologerne jo gerne at holde øje, og hvis man pludselig ser, at nu skifter jorden farve eller et eller andet, så siger man stop lige et øjeblik, vi må lige se, hvad det her er, før du begynder at grave videre, og så kommer man selvfølgelig derned på et eller andet tidspunkt. Ja. Men det vil så sige faktisk, hvad skal man sige, det hedder vel en registreret detektorfører. Altså, hjælper simpelthen museerne og arkeologerne? Altså, jeg vil sige, at man personligt, da jeg startede med det her, der var jo ikke eksisteret, som sagt, ikke. I dag, der er jo i hundredvis af detektor- og amatør-arkeologgrupper i hele Danmark. Hver region har jo stort set deres egen amatørforening for ditten, eller arkeologinteresse for datten, eller metaldetektorforening i Nordsjælland, eller hvad de nu ellers sidder, alle de her forskellige klubber. Og det er en rigtig god idé at melde sig ind i sådan en, hvis man skal i gang. For det første så møder man mennesker, som har et indgående kendskab til detektorer. De har et indgående kendskab til lokalarkeologien eller lokalhistorien. Og mange gange har de også steder, man kan gå. Så det vil sige, for at komme i gang, så kan du blive inviteret ud med en, som har noget erfaring på hans eller deres mark, som man jo værner om. Ikke? Og på den måde, så bliver man involveret i det her samfund, om du vil. Og det får man mange, mange gode timer ud af. Detektorerne i sig selv, og det er jo også en god idé, hvis du skal ud og starte, ikke? Og det er jo selvfølgelig at finde ud af, som du sagde, skal jeg have en til 500 kroner i Harald Nyhår, eller skal jeg have en til 15.000? En til 15.000, det vil jeg nok mene, det er nok ikke den store grund til at købe her i, som begynder, eller i Danmark generelt selvfølgelig, kan man jo altid sige, er større og bedre og så videre. Men de rigtig, rigtig kostbare, og dem, der virkelig koster noget, det er jo netop, nu snakkede vi om dybden før, det er jo nogen, der slår hårdt, og det er jo noget, som man bruger, når I siger slår hårdt, så er det nogen, der giver god dybde i signalet der. Og det er typisk noget, man bruger i Australien og Alaska og steder, hvor man går for at finde guldklumper, altså naturligt fremkommende gold nuggets, for de kan jo godt ligge dybt ned. Ja. Og der er ikke nogen ynglapser generelt derude. Jo. Og det vil sige, at der får man en, som slår så dybt, at hvis man får signal, så ved man, så er det ved at grave 1,5 meter ned igennem alt muligt lort for at finde en lille klump guld. Ikke? Ja, det giver ret god mening der jo. Det har du ikke brug for herhjemme. 30 cm, for du må ikke grave dybere alligevel. Så er der så selvfølgelig inden for den kategori, som jeg siger, fra nogle få hundrede kroner i en hobbyshop et eller andet sted til 10, 12, 13, 14.000 for toppen af toppen. Lad være med at starte med at købe noget, der er for billigt. Det er ikke andet end legetøj, og det bliver ikke andet end legetøj. Hvis du er interesseret, så find en klub. Kom ud med dem, skriv til dem, sig, jeg er interesseret i at komme med en dag, og jeg kender ikke noget til det, og så videre. Kom med ud. Og så kan du prøve. Klubber har generelt en eller to, du ved, som de kan låne ud, eller nogle af medlemmerne har en ekstra, som man kan få lov at prøve, og så videre. Og brug en dag på det sammen med dem, og finde ud af, om det har interesse. Og hvis det så har interesse, så spørg klubmedlemmerne, hvad skal jeg starte med? Fordi nu, så vil du blive rådet til noget, der er godt nok til at starte med, og noget, der er godt nok til, at du vil beholde det i nogle år og have glæde af det, uden at du siger, nu har jeg spildt 1.500 kroner, fordi jeg ville alligevel have haft en, der kostede 5.000. Ja. Men hvordan er egentlig, altså nu, den her sådan, teknik i det, når man går ude på marken, som du også selv sagde, du har fundet en stor sølvdaler på et tidspunkt, og så har vi så den her, kan jeg forestille mig, ret irriterende ølkapsel, der ligger ved siden af. Altså, er det sådan, siger den ding på den ene, og boo på den anden, eller altså, hvordan reagerer maskinen? Ja. Og kan man decideret høre, om det er noget spændende, man har fundet, eller det er noget, det er lige meget? Det kan man, det er helt afgjort, og især med
når du kommer op på et vist niveau i kvalitet, så har næsten hver form for metal, hver form af metal, giver en forskellig lyd. Meget basis er, at du har noget, der hedder jerndiskrimination, og det vil sige, at hvis du kører over noget, der ligner et gammelt hestesko eller et stykke rusten søm eller noget, så siger den bare... Og hvis det er noget, der er mere interessant, så er det en højere lyd, som en bip-lyd osv. Og der er jo på alle de tonelejer, er der jo alle mulige forskellige styrker og så videre. Og det vender man sig til sin egen detektor og høre, hov, det her det er noget, der er spændende, eller det her det gider jeg ikke engang at stoppe mit skridt for det er simpelthen ikke værd at undersøge. Vel? Så det vender man sig meget, meget hurtigt til at finde ud af, hvad det er, der dur. Det er der øvelse gør mester. Ja, men altså en ølkapsel, som jo er helt rund, den kan lyde som en... som en sølvdaler. Uden, og der du er nødt til at grave det op, fordi at det er et stykke metal, og den der reflekt, det signal, den gør, det er, at den vurderer densiteten og formen på det metalobjekt, der ligger nedenunder. Så en rund ølkapsel, det ligner til forveksling af mønt. Den er så lidt tyndere, men det er en tynd lille skillingsmønt eller et eller andet. Den er også papirtynd. Og det vil sige, at man graver ølkapsler op. Sølvpapir kan også give et helt fantastisk, du tror, du har fundet guldhornen, ikke, når du kører over sådan en krummet cigaretpakke eller et eller andet. Men der vender man sig meget, meget hurtigt til, at sølvpapir har altid en eller anden frekvens på din computer, på skærmen. Alle detektorerne har jo sådan en display fra 0 til 99. Med hensyn til, hvad det er for en type signal, du får, så giver det et udslag i numre. Og det er forskelligt fra detektor til detektor. For nogle detektorer, der er det, jo højere signalet er, jo bedre er det. Eller jo højere nummeret er, jo bedre er det. Og på andre, der er det, jo lavere det er. Og det er jo et spørgsmål om, hvem der har bygget dem. Altså, jamen, vi vil have det på den her måde, eller vi gør det på den her måde. Så på min, der er det jo højere, jo bedre. Kører du over en sølvpapirspakke, så slår den op på 90 eller et eller andet, ikke? Man tænker, nu sidder den lige i skabet. Men igen med lidt øvelse, så finder man hurtigt ud af, at jamen, så giver den 90 på denne her led. Hvis jeg nu tager et skridt rundt, og så begynder at bevæge armen på denne her led, så slår den ned på 75 eller et eller andet. Så er der uler i mosen. Fordi en sølvmønt, eller en knap, eller hvad det nu er, man har fundet, vil altid give plus minus en eller to. Lige meget hvad led man gør det på, når man bruger metaldetektor. Fordi det er en ting, der er solid. Lige præcis. Så kan de ligge lidt skråt i jorden, eller på siden, eller et eller andet. Det kan den selvfølgelig heller ikke finde ud af, så det bliver den også forvirret af. Men signalet vil generelt altid være meget, meget tæt på hinanden. Blyknapper på min, de ligger altid på mellem 40 til par 50 eller et eller andet. Så hvis jeg har et signal, der altid ligger på mellem 40 og 50, lige meget hvordan jeg bevæger den, så graver jeg den op, fordi det synes jeg kunne være interessant måske. Der er andre, der siger, at jeg gider ikke engang grave på 40 eller 50. Jeg går kun efter mønter og sølv og så videre. Så det har meget at gøre med sin indstilling. Både af maskinen og ens egen indstilling. Ja. Af hvad der interesserer en. Jo mere du... Som en god tommelfingerregel er, jo flere filtre du sætter på, jo mere dybde tager du ud af, og styrke tager du ud af detektoren. Hvordan egentlig, nu har jeg har jo siddet og luret lidt på YouTube et par gange jo, ja. Og der ser man jo nogle gange folk, der ligger og det er lidt rode der i jorden, graver lidt op, sådan, og så har de sådan en pind, de stikker ned, ja. Og ligger og roder rundt med. Ja. Er det også noget, du bruger? Eller? Ja, det er det, og det er et stykke værktøj, som det er lige så vigtigt som detektoren, vil jeg sige, fordi ellers bliver man også vanvittig. Det er det, der hedder en pinpointer. Og en pinpointer er faktisk en mini-metaldetektor. Det er bare et lille rundt, generelt, lille rundt rør, jeg har en, vi kan kigge på. Som du, når du har et signal og har gravet et hul, så skal du finde ud af, hvad der ligger nede i det her hul. Det er sort, mudret jord. Tingen, du leder efter, er sort og mudret, fordi den har ligget i jorden. Så bruger du pinpointeren, tænder for den og stikker den ned i hullet. Og lige så snart den kommer i nærheden af noget metal, så hylder den.
Og den har en hyletone, som bliver, jo tættere du er på, jo højere bliver den, og jo længere væk du er, jo lavere bliver den. Og så kan man så først og fremmest lige køre den rundt ned i hullet, for, og hvis der ikke sker noget som helst, så tager man den bunke, man lige har gravet op, så kører man den rundt i den, og så siger den lige pludselig, whoop, derovre. Og så ved du, så har du den ting, du har let efter, den ligger nu over i bunken, du har gravet op af hullet. Og det gør det lidt nemmere. Og så tager man så bare en håndfuld jord gang eller et eller andet, og så finder man den lynhurtigt. Og så finder man den der lille... sammenkrøllede kapsel der. Ja, lige præcis. Ikke? I stedet for at bruge 3 timer på at sidde og grave i det her hul og lede efter den der lille sammenkrøllede kapsel. Så det er et uvurderligt redskab. Altså nu tænker jeg jo bare 80 år tilbage i tiden. Der havde vi jo 2. verdenskrig, ja. Og Danmark var besat af tyskerne. Og der blev jo kastet tonsvis af ting ned op fra himlen af. Mm-hmm. Og nu er det jo ikke så frygteligt længe siden her. Jeg tror, det er 4-5 uger siden. Der lå der nogle store flybomber i en mark over i Jylland. Ja. Så tænk på, altså, hvis man selvom render ud på, rundt på sådan en mark der, og den man går med slår de der måske 30-40 cm ned, altså, kan man ikke finde nogle ting, der er røget i jorden dengang. Det kan man sagtens. Mener, folk har jo tabt tingene på de mest mærkelige tidspunkter også, jo. Det kan man sagtens. Og det gør man jo også. Jeg har som personligt aldrig fundet andet end ubrugte jagtpatroner og så videre og så videre, og det er jo så alligevel begrænset, hvor skadeligt eller hvor farligt det er. Men det gør man da. Selvfølgelig finder folk 2. verdenskrig levn, ligesom i gamle dage, kort efter krigen, folk rendte rundt på stranden og fandt de gamle miner og sådan noget, som var vasket op, ikke? Ja, cool. Og det er jo livsfarligt, selvfølgelig er det der. De der bomber er jo så forhåbentlig, så det er jo så ødelagt i dag, at jeg har ligget i jorden i så mange år, at de er uskadelige, men man skal absolut skynde sig væk, hvis man finder halen af en bombe, der stikker op. Og så ringer man til politiet, og så kommer de og, og ordner det. Ja. Så hvis nu de går der og har et signal, der er sådan en meter langt og en halv meter bredt, så er det en god idé at trække snitterne til sig. Nej, fordi det kan jo sagtens være... Fantasien sætter jo ikke. Vi har jo ingen grænser for vores fantasi som detektorfører, så hvis du finder sådan et signal, der er lidt bredt og lidt langt, så er det jo allerede et vikingsvær eller et eller andet oppe i hovedet for dig. Selvom det så bare viser sig at være et plovskær fra en gammel traktor eller et eller andet. Så jo, vi graver alt. Det gør man. Ja. Hvad er det, altså, hvis du skulle tænke på altså, det mest... du bruger udtrykket, det mest fjollede, du nogensinde har skvattet over jorden og bare lige tænkt. Lidt som Piet van Dørs engang sagde, hvad er det? Ja, puha. Du finder jo, du kan vise dig, men jeg har en spand udenfor med affaldsfund. Jeg har fundet lavkageskeer på midten af en pløjemark. Jeg undrer sig over, hvordan i alverden den er havnet der. Ja. Det er de besynderligste ting. Jeg har urkapsler eller du ved, et eller andet. Ja. Midt ude på en mark. Så jamen, altså, det er næsten umuligt at definere. Der er ikke noget, som lige siger, det var det mest springer til hovedet. Nej, det er der. Altså, hver gang kommer du hjem med en lomme fuld af ting, som ikke hører hjemme, der hvor du har fundet dem. Jeg tænker også bare, man kan ligesom et sted godt forstå, at folk de går langs vejene, tæt på grøfter og sådan ting, og så siger, nå, jamen, så kan vi sige, måske går med det, så bare lige kaster det fra sig, så kan man godt forstå, at det havner på marken. Ja. Men når man går der midt ude på en pløjemark, der umiddelbart må man formode i hvert fald, det kun er bundmanden hans plov, der bevæger sig, og så en masse rådyr. Ja. Og alligevel så ligger der spøjs. Der ligger de mest besynderlige ting, ja. Det gør der overalt. Men det er jo også igen, en mark, som i dag tilhører bundmandens pløjemark, den kan jo sagtens have været, der kan jo have været en sti til den lokale kirke fra nabolandsbyen, der er gået hen over den mark for 300 år siden. Der har været mange af de der marker, der er fordybninger og så videre, det har været søer, som er blevet drænet simpelthen efter krigen i den periode måske. Så der er, du kan ikke regne med, at det du går på i dag og siger, nej, hvor jeg har fint, der har ikke været nogen her i mange, mange år. Det kan der sagtens have været, det kan se fuldstændig anderledes ud for 100 år siden eller 200 år siden. I teorien kan du gå på en mark og så tro, at det er helt fantastisk, og så finder du ud af, at indtil for 50 år siden, der var det bunden af en sø, ikke?
Og der kan der jo sagtens være spændende ting. Det, det kan der sagtens. Højeste grad, det kan der sagtens. Det er der især, ikke? Vi, som jeg sagde før, vi hjælper, eller har fået lov at hjælpe Nordsjællands Museum lidt nede i Søborg Slots ruin. Og der er netop på den anden side af ruinen et, et område, hvor de ikke kommer til at grave, fordi der skal anlægges noget parkeringsplads eller et eller andet turismehalløj. Og der har de jo så bedt os om, om vi ville være søde og rare og gå så meget, som, som vi nu kan på det område, for at de kan få afdækket, hvad der i sin tid var søbund. Ja. Men uden tvivl fundet masser af kampvåben, svær, økser osv. osv. fra middelalderen. Og det er jo typisk folk, hvis du taber det på jorden, så samler du op, men er du på vej over en eller anden lavbundet sø eller et eller andet i en båd, og du så taber et eller andet ud over reglingen, så er det væk. Ja, så er det slut. Dengang var det i hvert fald helt væk, ja. Ikke? Og det vil sige, der finder man, der kan man være risikeret. Det er ikke mange, der ligger ikke meget, fordi det er bunden af en sø, men man kan så sige, at de ting, man måske finder der, kunne være utrolig spændende, fordi de kan være i fantastisk god stand. Det er ikke noget, der er smidt ud. Ja, efter det er knækket, for eksempel. Lige præcis, ting, ja. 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 Og nu har jeg også haft fornøjelsen af at være ude og gå sammen med Kjartan fra Museum Nordsjælland. Og det skal jeg lige hilse at sige, var lidt af en god tur, fordi når man går ud og kigger på sådan noget som Søborg Slotsruin, så er det jo, så tænker man bare, om den er fin, og der er en lille bro over, og sådan noget, det er også meget sjovt. Men området i virkeligheden, som jo i virkeligheden, hvor Søborg Slot er jo ekstremt stort. Altså, det går næsten helt op til det, der hedder Søborg i dag. Næsten helt op til byskiltet, der går det, der var den gamle jordvold rundt om. Ja. Og det tænker man jo ikke på, når man lige går ud og kigger til sådan en ruin. Så er det sådan et kæmpe område der, altså, der kan I simpelthen også gå og undersøge? Det er jo klart, det har jo været et sted, Søborg Slotsruin, som for eksempel du nævner her, det har jo været helt centralt for hele Nordsjælland. Altså, det har jo været der, hvor konger har boet, og vigtige personer, klostre og præster, så igennem tusind år har der været noget der. Og det har været centralt for hele oplandet. Så alt, der har været af bosteder, bopladser og husmandssteder osv., de har jo haft deres gang på Søborg Slotsruin. Alt, hvad der har været af fjender, de har måttet angribe Søborg Slotsruin, fordi det har jo været hovedsæd. Så det var dem, man skulle have fat i for at undertvinge sig i et område. Alt det, der ligger til vest Søborg Slotsruin, så vidt jeg husker, det har været sø, det har været vand, det var som jeg snakker om, det har været en kæmpe sø indtil for ikke så mange år siden. Og skal nu blive sø igen, for at skal oversvømmes og laves indtil, som det fremstod i sin tid. Og det er jo for altid også. Og så er det jo nu, man skal undersøge det, inden det bliver til sø igen. Præcis, så er det jo tabt, så det er med at få gravet så mange ting ud derfra, som man nu kan forsvarligt, inden det bliver oversvømmet. Men hvordan egentlig, hvis man nu forestiller sig, at man får købt sig sådan en detektor, og så siger man så, jeg giver den lige en tur ude i haven. Mm-hmm. Jeg mener, hvis man bor i et af de her, jeg vil næsten sige, obligatoriske villakvarterer, som er blevet anlagt derop gennem 60'erne og 70'erne, er sådan heroppe, ikke? så meget jord, det er jo kørt til, og alle de her ting er lavet. Altså, er der overhovedet nogen mulighed for at finde noget som helst interessant? Absolut. Der? Det er det. Alt. Al jord kommer et eller andet sted fra i Danmark. Det er gravet ud, hvis det er kørt ind til byggeplads, så kommer det fra en eller anden mark et eller andet sted, hvor man kan grave. Du kan sagtens finde ting. Det er måske ikke nogen arkeologisk eller historisk relevans, fordi man det kan sagtens være, som du siger, komme til det område et helt andet sted fra. Men som amatører, minesøger, der er det altid startet i din egen have. Jeg har da fundet tonsvis af 10 øre, 1 øre, 1 kroner, 25 øre, selvfølgelig en masse søm i sommerhusområdet, men fundet rigtig mange ting, bare i haven. Det der så er ved villakvarter og havekvarter, det er, at der er også en masse møgsignaler, fordi der ligger kloakledninger og elektricitetskabler og alt muligt andet, som alt sammen kan gå ind og indvirke på din detektor. Og det er der, man ikke bare fyrer ikke en spade ned i de der? Ja, det er en ting, men det er også være svært at finde et roligt signal, fordi der er så meget, der går ind og skratter på mine, på metalsøren. Ja.
at det kan være svært at finde et sted, hvor du kan gå, uden at det hele hylder. Aha. Så det er et eller andet sted, så er det en meget god idé, hvis man har bare en lille fornemmelse af, hvor indledning og telefonkabel og sådan noget ligger, og vide lidt om det. Ja, ellers så finder du dem hurtigt. Det kommer man ikke ud af. Men jeg kan også forestille mig, der var jo i gamle tid, der var vandledning og sådan noget. Det var sådan noget, det var sådan noget med bly og alt muligt. Mm. Sådan noget skidt, det dukker vel også op? Ja, jamen absolut. Men det ligger der jo meget. Der ligger jo rigtig meget byggeaffald i, som du siger, villakvarter og så videre. Fordi vi har jo ikke altid været så pæne til at rydde op, som vi er i dag. Septitanke og olietanke og jamen det er faktisk lidt skræmmende, når man går rundt på sin grønne græsplæne og synes, det er, nej, hvor er det fint, ikke? Og tænke på, hvor meget bras og gift, der måske ligger nedenunder, du ved, 30 cm nede. Og ja. Altså, det kunne godt, at vi er blevet bedre til at rydde op, men der ligger rigtig meget stads rundt omkring. Hvad så? Det er jo et eller andet sted, så nu er det, som du også startede med at sige, også, at der er nogle gange, der godt kan skille ud, fordi man går som detektorfører og går et eller andet sted, og det må du ikke, og fy her, skamme, ja. Skamme. Men faktisk så, I rydder jo også op, jo. Det gør fordi vi. Det er ikke sådan, at man pænder op i jorden, det er ikke noget, så smider man det bare igen. Nej, det ryger i lommen. Og det er jo derfor, man har en stor kasse, både med altså almindelig sølvpapir, sådan noget, ryger ud i skraldespanden, men ja, der har man en stor kasse med det, vi kalder bundejern. Og bundejern, det er alt det, som er jern og udefinerbart. Eller skrammel, brækkede plovskær, knækkede hestesko, stykker af kæde, og jamen, alt hvad man vil sige, at det her aner ikke, hvad det er, så det ryger ned i jernkassen. Og der er sindssygt meget. Men hvad gør man så, når kassen er blevet fyldt op? Kan man så til jernhandleren med den? Det kan eller man godt, ja, det kan man da sagtens gøre. Ja. Jeg har så, som jeg siger, der hvor jeg, den mark, jeg får lov at gå på, jeg samler det bare sammen, og så får han en kasse, hvor han laver også nogle biler og bruger med forskellige ting, så han har altid en tonsvis af hjerneaffald selv, og så ryger det bare op i den, så tager han det hele med, når han går ned og sælger det en gang om året, eller meget der. Men når man nu skal afsted ud på den her mark, og så gå og undersøge derude, altså er der sådan et eller andet, kan man så ligesom, skal vi sige, læse området først, ikke? Eller at, det er jo selvfølgelig erfaringen, der kommer der jo. Man har en fornemmelse af, der kan være noget her. Eller meget grundige mennesker, som jeg ikke hører, blandt, de bruger jo tid og dage, for eksempel på uger og måneder og vintermåneder på at sidde og studere gamle kort og matrikelkort og landskort, områdekort fra op igennem tiderne for at se, hvad der er sket af forandringer. Har der ligget stier her, som er gået her, veje mellem to, som jeg siger, en kirke og en landsby herovre, hvor er de kommet fra landsbyen til kirken, når der har været en sti og så videre. Og så går man så ud og kigger på marken, når man så skal afsted, og man kigger på niveauet, markens hældning og niveau og så videre, og så videre. Og så finder man jo et eller andet sted, hvor man synes, at det må være lige der, der må have gået masser af mennesker. Og det har der måske nok, eller så har der ikke. Og det er jo, medmindre du virkelig har gjort din research, og du ved, at der løber en romersk vej igennem her, så er det tilfældighederne spiller, ikke? Men det er jo klart, som jeg sagde før, hvis du har en marker, der er sådan en fordybning i et eller andet sted, så går man sgu nok rundt om heroppe i begyndelsen, indtil du har afsøgt det, fordi du er klar over, at det er sandsynligvis et gammelt mosehul eller et bunden af en sø, ikke? Plus, at ting, der, selvom de er spændende, har været faldet i søen for 500 år siden og 1000 år siden, ligger jo gerne meget, meget, meget dybt, fordi søen, bunden bliver bygget op af en sø af rådne planter og gamle ting og så videre, man der er smidt i søen. Så chancen for overhovedet at finde noget med sin metaldetektor på en gammel søbund. Man skal være heldig. Ja. Nu havde vi jo her i Gilleleje lige for nylig her, der havde vi jo en dame, som havde været en tur i vandet dernede, ja. Og da hun så kommer op igen og render op til sin bil, så har hun tabt sin ring. Mm. Og det var hun jo rigtig, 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 rigtig ked af. Og der var så en, der foreslog hende at tage fat i en detektorfører, der lige kunne tage sig af den lille opgave. Mm. Og det var succes, fordi ringen blev rent faktisk fundet.
og hvis jeg husker det ret, så var det noget med, at det var på under 10 minutter. Og tænke på, i sådan en god gerning der, der er det vel, groft sagt vel for pokker, vel ikke nødvendigt, at man skal have en tilladelse fra Gud og kongen og alt muligt andet, for at lige lave sådan en hurtig søgning der. Jeg er ikke jurist, så det vil jeg ikke udtale mig om, eller det kan jeg ikke udtale mig, men jeg vil da sige nej. Hvis ikke du gør andet end finder ringen, samler ringen op og giver den til ejeren, og så ellers pakker dine ting sammen og gror igen, så tvivler jeg meget stærkt på, at der er nogen, der kan have ondt i bagdelen over det. Ja, fordi jeg tænker på, det er jo også en stor fordel jo. Mm. Man står der, man har tabt noget værdifuldt, eller bare noget, der er af stor personlig betydning. Selvfølgelig. Og så kan jeg få det fundet på den her måde. Fordi det, vi hører jo hver eneste sommer om folk, der har tabt onkel Vigos vielsesring, eller Tante Odas armbåndsur, eller et eller andet, nede på stranden. Og der er det jo smart at tage fat i en detektorfører, fordi de siger, jeg har været cirka der. Og så kan jeg lave det lidt hurtigt. Det gør vi. Det er der rigtig mange. Det sker rigtig meget. Vi hjælper også mange gange lodsejere med at finde skældpæle og ting, der er gået tabt igennem tiden. Ikke? De ved ikke helt, hvor skældet er ind til naboen og så videre. Så hjælper man med at finde det kloakdæksler eller du ved, et eller andet, som er vokset over. Så der er tit folk, der annoncerer og spørger, om der er nogen, der kan hjælpe med at finde whatever det er, de nu har smidt væk. Hvad er egentlig forskellen nu? Fordi nu, de fleste tænker nok, når de ser i retter rundt med de her detektorer der, der tænker de jo nok på sådan en minesøger, som soldaterne retter rundt med. Ja. Altså, er der nogen sådan speciel forskel på de her to? Bortset fra, at den ene han har et meget fejligt arbejde, det andet, det er for sjov. Jamen altså, det er jo i bund og grund det samme. Forstået på den måde, at minesøgeren, da jeg gik med det som knægt, der hed det en minesøger. Der var ikke noget, der hed en metaldetektor. Den blev kaldt en minesøger. Det var en metaldetektor. Den var ikke lavet som minesøger. Den var til at finde gamle ting og sager med. Men det blev stadigvæk bare kaldt minesøger. I dag kalder man metaldetektor, fordi det jo så er blevet en videreudvikling af en hobby. Men i princippet er det nøjagtigt det samme. Det er en maskine, der reagerer på metal, der ligger i jorden. Så er der så forskel i størrelse og dybde, slåning osv. osv. Men en industriel minesøger er jo lidt af uhyre at slæve rundt på. Vejer jo vanvittigt meget, og de sidder jo som ofte monteret på armored cars, pansrede køretøjer. Pansrede ting, ja. Ikke? Fordi hvis lortet springer i luften, så er det meget godt, at man ikke bare går rundt der og siger, der var en. Så det er noget uhåndterligt noget, og det er tungt, og det er industrielt udstyr. Hvor dem vi har, det gælder om at få dem så lette som muligt, for vi render rundt i timevis på markerne. Så jeg har en, den vejer lige omkring et kilo, når den er monteret med alle sine ting, og jeg går og bruger den. Og den kan jeg jo bruge i timevis, uden at blive hverken træt eller få en i armen med. Andre, og det er igen jo gerne billigere modeller, de er tungere. Og hvis sådan en den vejer et par kilo eller sådan noget, så kan du også godt mærke, at så kan du godt gøre klar til at få en tennisalbu. Så får man to skillestørrelser overarm. Du kan jo få skade simpelthen, fordi du går jo, det er jo en akavet bevægelse i, det er jo ikke en naturlig måde, du bøjer din arm, når du går med sådan en. Du svinger den jo fra side til side, ikke? Så du bruger dit led i albuen i hvert fald på en meget akavet måde. Og hvis der så er vægt bagved, og du går i timevis i, du ved, et par gange om ugen eller andet, så får du en skade. Så jo lettere er jo bedre. Jo lettere, jo bedre, ja. Hvordan nu, er sådan en mark, det kræver nærmest noget godt fodtøj. Et par ordentligt gode, robuste gummistøvler med lidt vinterfor i, kunne jeg forestille mig. Arbejdssko, sikkerhedssko, store støvler, gummistøvler, som du selv siger, eller sådan noget. Jamen, det er det. Og så når vi render rundt om vinteren, så er det jo også vigtigt at være klædt varm på. Ikke? Så langt undertøj og termobukser, og hvad man ellers har af muligheder. Men altså, hvis man nu tænker på, at det her, det synes jeg lyder spændende. Ja. Og jamen, hvor kan man finde, altså findes der en hjemmeside, hvor detektorklubberne er opført på, så man kan komme til den vej? Måske eller? Ikke konsolideret på den måde, men altså her i Nordsjælland, der vil jeg sige, kontakt på Facebook, NAF, Nordsjællands Arkeologiske Forening.
det er dem, der arbejder sammen med Kjærten, som du nævnte, og Nordsjællands Museum. Og der er en hel gruppe, udover folk, der er interesseret i alle mulige forskellige former for arkeologi og lokalhistorie osv., er der en hel gruppe af os, som er detektorfører. Og vi arrangerer weekender og ture til forskellige steder. Hvis en eller anden har en ny mark, så arrangerer han med lodsejerne, at vi får lov at komme der alle sammen eller et eller andet. Og der kan man komme med som begynder. Det vil jeg da absolut anbefale. Skriv der til at få taget kontakt til en af os inden for detektorafdelingen, om du så vil. Og så er det at bare suge til sig. Det er det. Personligt blev jeg kontaktet af en person nede fra helt nede fra Sydsjælland, nede ved Rode, nede ved Sneslev, dernede, helt nede i det område der, som var nylig startet og spurgte om jeg spurgte generelt ud, om der var nogen, der kunne hjælpe, og hun ville godt prøve, hvordan det var og så videre. Og så siger jeg, kontaktede jeg hende og sagde, at jeg har en mark heroppe i Nordsjælland, du er velkommen til at komme herop, kan vi bruge. Jamen det var ikke nødvendigt. Jeg kunne godt, hvis jeg måtte, så måtte jeg meget gerne komme ned til hende, for hun havde 30 hektar land eller et eller andet lige rundt om en eller anden kirke dernede og sådan noget lignende. Og det er jo det er som at vinde i lotteriet. Så bare fordi jeg prøver at vælge hjælp, så hjælper det også begge veje. Ikke? Så jeg kører de der 2 timer ned sydpå for at rende rundt og finde ølkapsler på de marker dernede. Eller andre spændende ting. Man ved aldrig, hvad der er. Nej, men jeg har fundet mange rigtig spændende ting dernede. Men, ja. Og det er jo, hvad der kommer af at prøve at være hjælpsom. Ikke? Så det virker begge veje mange gange. Yes. Men nu har vi jo snakket rigtig meget om udstyr, og jeg har jo fået lokker dig til at lave en lille demo, så jeg tænkte, vi skulle hoppe i en jakke, og så smule en tur ud i haven og se, om vi kan finde et sted, hvor der ikke er nogen ledninger. Ja, og måske det her, der er noget super spændende i jorden, det ved man jo aldrig. Ja, det er ikke usandsynligt. Godt. Skal vi prøve det? Jamen Sten, så har vi fået bevæget os udendørs, ja. Og nu har du så taget det hele egentlig drejer sig om. Det er jo din detektor. Ja. Og jamen altså grundstammen, den er jo forholdsvis simpel. Det er meget, meget simpelt. Der er det, som der hedder en coil. Og det er jo den, som sender signalet ned i jorden og tilbage igen på en eller anden frekvens af meter hertz. Så afhængig af, hvor mange tusind signaler i sekundet, den sender ned i jorden og tilbage igen, så bliver det læst op på denne her, som er kontrollen. Resten er jo bare et stativ. Så det er kun de to ting, der rent faktisk gør noget. Jamen sådan en der, er det sådan en one size, eller kan den justeres? Her alle højder, så du kan køre den her op. Så du kan komme helt herned, hvis du ikke er så gammel, eller ikke er så høj. Og så kan du pakke den sammen her, så kan du køre den ned på den her måde. Og så kan den ligge i bilen, eller uden det fylder noget. Så hvis man bare har en lille Fiat 500, så er der plads til den? Der er plads til det hele. Så er det spaden, der er problemet. Og så spanden til de ting, man finder. Ja, så ladvognen til alt det, man skal med hjem, jo. Og så tænder man. Så kommer den op her, så kan du få med og uden lyd. Det er jo fordi, at vi bruger som regel de der hørebøffer, som det hedder populært. Og det vil sige, så har man ikke lyden fra på, men det gør vi så for demoens skyld her. Og så kommer der et meget forvirrende display op. Men det er faktisk meget, meget enkelt. Den har nogle fastsatte programmer. 6 programmer. Nu har vi den bare på træerne. Den hedder CoinFast. Så har du noget, der hedder Ground Balance. Det er, at den måler mineralholdigheden, om du vil, i jorden. Så hvis du går ned på stranden, så er det meget vigtigt, at man får sat dem til, at de skal være nogenlunde ens. For, det, for at den er balanceret. Her betyder det ikke så meget, fordi dansk jord er generelt ikke særlig mineralholdig. Og så sker der det, at når den så begynder at bevæge den. Her der er dejligt, der er ikke noget her. Så siger den ikke noget. Og det er det lille pip, den kommer med en gang imellem. Hvad er det? Det er bare, der kan man sætte, igen du har en menu, hvor du kan sætte sensitiviteten. Du kan sætte diskriminationsfaktor, hvor meget du vil have den til at ignorere. Jo højere det nummer er, jo mindre effektiv er detektoren, fordi jo mere skal den jo så sortere signalet, om du vil. Så har du noget sensitivitet. Der kan du skrue den op på. Jo højere du skruer den op, jo mere begynder den at reagere på alt muligt. Så man finder et eller andet niveau, hvor det er til at holde ud og høre på oppe i hovedet.
Og så har den så alle mulige forskellige programmer, som for så vidt er irrelevante for det her. Så har jeg taget nogle guldhorn med i lommen. Et par, lidt par små tidligere fund. Ja, det er et stump jern, som vi kan smide her. Hvis vi nu kører over den, så vil du høre. Kan du høre det, der ser ud, som slår en lille prude, ikke? Det er jern. Det vil sige, generelt, så ignorerer man simpelthen det der fuldstændig og går videre, fordi at det er jo ikke sådan noget, man er interesseret i at gå ud og finde. Hvis men det var alligevel, den, altså du kørte jo i hvert fald hen over den tre gange med en vis afstand, og alligevel så jamen, det brummer den. Med sensitiviteten, ikke? Jo højere. Ja, det, den slår en prut der. Ja, hvis du nu glemmer det metalstykke, så finder du det med plæneklipperen senere. Ja, det. Ja, som du kan se, så bliver det, så det er ikke plæneklipperen, der laver hele, trækker hele læsset herop. Og så har vi en bronzealderfibel, jeg engang har fundet. Kan du høre, det er et helt andet signal. Det er helt rigtigt. Ja, det lyder helt anderledes her. Og du kunne se den, som vi snakkede om derinde med numrene på displayet. Jo højere nummeret er på min, jo bedre er den ting, den har fundet. Du kan se her. Den er 85, og den bliver ved med at være på 85. Lige meget hvad led jeg gør det på, så bliver den på 85. Det er et rigtig godt, solidt signal på noget, der er ved at grave op. Så det vil man altid undersøge. Ja, det er vel også et spørgsmål om, at man lærer sin detektor at kende. Lige præcis, ikke? Jern, det er typisk 0. 0,0 kommer der op med store bogstaver, ikke? Fordi det er noget stas. Man kan sige, at det er 0 kroner værd. Ja, hvis der er nok af, så er det også noget værd. Så kan vi tage en, hvad har vi? En 1 krone. Læg. Ja, så jeg kan se den. Jeg ved ikke, om du kan høre det, men den giver ligesom et dobbeltsignal, sådan dup. Ja. Og der lyser den på 58 hele tiden. Og det fortæller, at det er ikke sølv, det er ikke guld, men det er helt koncist, og det er helt gerne en mønt. Den mønt, der giver mange gange det der dobbeltsignal, fordi du rammer kanten, når du kører frem og tilbage. Ah. Hvad så hvis mønten er tabt sådan, så den står lodret ned i jorden? Så giver den noget andet. Den kan stadig registrere det. Der kommer stadig med det der dobbeltsignal der. Og nummeret er stadigvæk nøjagtigt det samme. 57 her. Så er det sådan set ret ligegyldigt på hvad vej? Det er generelt ligegyldigt, men når man så har noget, lad os sige, prøv med et stykke sølvpapir. Skal du bare høre. Det lyder jo fint, ikke? Det her, det er jo guldhorn. Det må vi jo grave op med det samme. Tallet læser sig her. 43. Ah. 45. 38. Så svinger det, fordi det er sådan en blød form, så der er, hvad hedder det, densiteten i signalet varierer på grund af formen. Og det vil sige, med øvelse, jeg ved, at på min, der hedder sølvpapir gerne mellem nogle af 40 til nogle af 60, afhængig af størrelsen og dybden osv., og hvor tæt det er krøllet sammen. Ikke? Men det er jo lige så snart jeg kan se, at signalet springer, så graver jeg det ikke. På trods af, at det lyder som, uha, det her det er jo meget spændende. Ikke? Men det er jo også ligesom sonar på en ubåd, jo. Hvis vi og her er der jo rigtig, rigtig mange kanter, den kan reflektere fra på et stykke sølvpapir. Ja. Hvis jeg så klemmer det rigtig godt sammen nu, lad os prøve at se. Så kommer den helt op på nogle 50. Og så kan den godt begynde at snyde. Men ja, men jeg kan stadigvæk se, at det hopper. Så ryger den fra 50 til 48, helt op på 60. Og det er det der med, at hvis ikke signalet holder sig konstant på et eller andet nummer,
og det, så er det sjældent spændende. Det er noget, der er noget ved. Ja. Hvad har vi? Så med erfaringen, så undgår man at grave en hel masse sølvpapir op i jorden. Lige præcis. Og så håber man så, at guldhornet ikke er viklet ind i sølvpapir. Nu har vi en blyplumpe, som jeg sagde, for det er sådan en tøjballe på et eller andet tidspunkt, hvor man plumperede tingene med bly. Hvem hedder så, kan man sige, nummeret her, der får jeg 64, 65 hele tiden. Lige meget hver vej, jeg gør det. Og jeg ved jo, fordi det er jo min detektor, så jeg har lært den at kende, så jeg ved, at et signal på dine nummer, det er generelt bly. Mm. Et signal på 586 hele tiden, det er som regel en nyere mønt, fordi det er en legering af en eller anden art. Ren sølvmønt, den kommer helt op på nogle af 80, slutningen af 80, begyndelsen af 90. Og konstant, så ved jeg næsten helt sikkert hver gang, så er det et stykke sølv. Genialt. Men hvis man nu, efter at kigge med her, så bare tænker, ej, det kunne være sjovt, og jeg vil bare selv gå og kigge, og så lære det selv. Ja. Og skal ud og købe sig en, sådan en, en detektor. Ja. Altså, en god begynderdetektor, hvor ligger den sådan cirka i prisklasse? Jeg vil ikke købe noget, der kostede mindre end 2.500. Fordi det går hen og bliver legetøj, det går i stykker, det er, ikke, det er bare ikke godt nok. Det er en musearm, hvis man er uheldig. Ja, altså det er tungt, og det er generelt ikke i orden. Der er jo nogle helt specifikke mærker, som man går efter. Ligesom inden for biler, hvis du havde råd, så er det jo Mercedes og Ferrari og Porsche osv., så er det det, man gerne vil. Og hvis ikke man har råd til det, så finder man en folkevogn. Det er jo stadig en fantastisk bil, for eksempel. Den koster så kun 10% af den tilsvarende Lamborghini. Ikke? Så det er det samme med detektorer, det er det samme med kameraudstyr, sikkert, og droner og hvad du ellers har. Altså, at man må finde det der niveau, som man for det første har råd til, og som stadigvæk giver glæde, for ellers bliver man sgu træt af det. Så køber du noget, der er noget lort, og så siger man, at det her det gider ikke, så ryger den ind i bunden af skab, og så kommer man aldrig videre med det. Men igen, hvordan så med en pinpointer? Den har vi her. Det er sådan en rund ting, nu er den møgbeskidt, fordi jeg ikke har fået den maske. Jamen, det er jo fordi, den bliver brugt. Ja. Den her, den er så en model, som faktisk er lavet af producenten af min metaldetektor. Så de virker sammen. Så når jeg tænder for denne her, så slukker detektoren, og så kører den ind på samme frekvens som mine hovedtelefoner. Ah. Så lige så snart jeg tænder for den. Det kommer godt af det her. Så slukker min detektor. Og når jeg så ruder rundt i nærheden af noget metal, så får jeg hyletonen i ørebøfferne. Nu er jeg ikke sikker på, at den, fordi nu er den sat til detektoren, så du kan nok ikke høre det nu her, men nej, fordi nu ej, man kan jo lige, den kommer til den. Ja, men det problem er, at den kører over detektoren. Men ellers så vil du høre den, at den laver en hyletone. Så jo tættere man kommer på den, på metalgenstanden, jo højere hyler den. Og så kan du så simpelthen til sidst gøre sådan her, så hyler den hele tiden. Så ved du, at du har sat den lige ovenpå. Du er lige på det rigtige sted. Lige præcis. Så tager du lige en håndfuld jord, og så lægger den der i håndfladen et eller andet sted. Men altså, hvad skal man, altså det vil sige, gælder på sådan en, den er heller helt gratis, den der? Nej, det er det ikke, men altså igen, du kan købe nogle billige nogen fra Kina til 100 kroner på internettet, og de holder første gang, du er ude med dem, og derefter så dur de ikke mere. Du kan købe nogle forskellige mærker til 500 kroner på internettet, som også kommer fra Kina, de er måske en lille smule bedre. Igen, køb et anerkendt mærke, fordi du bruger den hele tiden. Ja. Og det er vigtigt, og den koster måske 800-900 kroner, kan du få nogen, der er rigtig gode. Og det er investeringen værd, vil jeg sige, fordi det sparer en helvedes masse forgæves graveriet og fanden og sværen og brugt 20 minutter på at ligge i et hul og lede efter en ølkapsel. Det tager præcis. Så bliver man ked. 4 sekunder med den her og finde, hvad det er, du leder efter. Ja. Så en god pinpointer og en fornuftig god detektor, så er man sådan rimelig godt kørende. Mellem 3,5 til 4,5 tusind, så er du absolut
kører med noget, der dur. Og man tænker på, det der er folk, der kører tennisketcher for, så det er jo ikke på den måde dyrt jo. Nej, det er det jo ikke. Fiskegrej. Jeg er jo selv løsfisker, så jeg kan jo snilt give flere tusind kroner for et fisk i juni. Så det er bare med at komme i gang. Det synes jeg, men afsluttende råd, hiv fat i en detektorforening, eller nogen, der ved, hvad det er. Fordi for det første er folk generelt hjælpsomme, og så ved du, at du får noget, der er i orden, og du får en til at vise dig hvordan med største fornøjelse af, hvordan man gør fra begyndelsen af. Yes. Jamen, Sten, jeg vil sige tusind tak for kigget. Det har absolut været spændende. Ja. Så skulle man have lysten, så er det bare med at komme i gang. Hiv fat i, som er heroppe, Nordsjællands Arkæologiske Forening, NAF, på Facebook. Der er masser af hjælpsomme mennesker. Godt. Tak skal du have. Selv tak. Det var en fornøjelse.